Så vælger du det spil, du kan spille. Den der skulle tage. Den der med kryds på. Den her? Ja. Den der, vent. Vent. Så vælger du en af dem, du gerne vil være. Hvad er det der? Det er bare nogle personer. Du vil være emoen. Let. Jeg skal have det let. Så vælger jeg bare, hvilken du vil have. Hvad er det? Du vælger bare en eller anden. Hvad er Prøv, det? prøv, videre. Den der. Den der tilbage. Der. Keep ups. Og så vent. Hvorfor? Der skal du sørge for at holde bolden op i luften ved at gøre sådan her. Løft den hænder op og bruge hovedet. Og løft bolden op. Og du skal ramme nogle de der tingster, som der er der. Okay. Som kommer ud af vinduerne. Se hvor længe du kan holde den op i luften. Der skal du gå lidt bagud. Ej, det er jo ikke begyndt endnu, din spade. Du skal trykke på start. Okay, er du klar? Nej. Du har ramt de der tingster. Nej, du skal med bolden. Ja, sådan der. Ram den med bolden. Ram den. Sørg for at holde den op. Du skal skubbe den nedad. Kom så op, slå den op. Slå ham det i hovedet. Ikke mig i hovedet. Og så den der i hovedet. Op. Yes. Ej, nu ramte du næsten. Op. Ikke noget. Come on. Nej, du tabte det. Lige så du slår til jo. Godt. Så vend dig rundt. Så vi kan alle sammen se dig. Ja! Så fortsæt. Og så afslut.